Wow. Ja. Det er virkelig godt. Mm. Nå, jamen... så hopper vi sgu lige over i noget andet. Og det er jo så mit, en af mine tre favoritdistrikter. Yes. Ribera del Duero. På ren Tempranillo. Mm. Årgang 2019. Den er så her bagpå skulle den være helt tør. Og den anden skulle faktisk være mere kraftig. Okay. Altså den første skulle være mere kraftig end den her. Så okay. Den er jeg rigtig spændt på. Ja. Men, men Jonas, fortæl os lige om den vin her. Hej, jeg hedder Jonas, og jeg laver vin med min storebror David her i Spanien, hvor vi begge to bor. Og det, jeg har i glasset her, det er vores nordspanske unge Ribera del Duero. Den er dyrket i en landsby, der hedder Benalanda Duero, 1000 meter over havets overflade. Og den er dyrket fra 80 år gamle vinstokke, der er tørdyrket. Det vil sige, vi tilsætter ikke noget vand på noget som helst tidspunkt. Så den udbytte, den får, det er helt naturligt lavt. Men det giver en masse koncentration til de bær, vi nu bruger til at lave vinen. Vinen har en dyb rubinrød farve og dufter af masser af modne, mørke bær, brumbær, kirsebær. Men herover lidt af krydderurter som timian og rosmarin. Herover så finder du også en let note af vanilje og muskatnød. Og det er simpelthen fordi, at halvdelen af vinen har ligget 6 måneder på franske etræsfade, og der får du så den her smag fra. Vinen er relativt kraftig og fyldig, med letbidende tanniner, med masser af intens smag. Den passer super godt til sådan noget som lasagne, robuste pastaretter, oksesteg eller hårde oste som cheddar. Vil du vide mere omkring det vin, som David og mig, vi går og laver her i Spanien, eller bare vin generelt, jamen så kom endelig ind og besøg på vores hjemmeside på www.toffelbrothers.dk. Skål! Og velkommen tilbage igen. Hej. Nu har vi hældt den op i glasset. Og hvad var din første indskydelse, det var? Jamen det er mørk vin, flot vin. Man kan se, den ser yngre ud af den anden, som det er 19, og den anden har lidt mere modenhed. Men det er virkelig, virkelig vinøs, altså. Wow, der, man kan se, der er kraft og power i det her. Jeg kan også lige læse bagpå, der står her, det er vinstokke plus 60 år. Ja. Så de har nogle dybe rødder, det er helt sikkert. Nu så jeg ikke, om den også, er den også tør? Hvad det hedder? Det står der faktisk ikke noget om der. Nej, det tror jeg ikke, den er, fordi der er mere druen derovre, der er bedre. Det er Tempranillo, det her. Ja. Men man kan virkelig se, der er virkelig noget power på det vin her. Ja. Fede gardiner. Jamen altså, bror, det er jo min favorit. Ja. Lad os prøve duft til den. Jeg skal ikke dufte til den. Nej. Det er blød, ja. Fyldt i næse. Ja. Ja. Du kan nærmest se, når du kigger ned på den, så kan du se, hvordan at den er fed på en, på en lækker måde. Ja. Det er virkelig, virkelig noget... Virkelig, virkelig... Hvad vil jeg sige? Voldsomt lækker. Virkelig lækker vin. Ja. Jamen, den har overfladen på, den har en helt speciel måde at bevæge sig på, fordi der er så meget vin i det. Ja, og sådan lidt violet i kanten. Den er også lidt, det er en 19'er. Ja. Ja. Men den er stadigvæk, altså den er ikke, den ligner ikke en ung vin. Det gør den ikke. Nej. Men der er godt nok noget skrald på den, det er helt sikkert. Og den har den, jeg vil ikke sige, den er, det er ikke en kraftig Ribera del Duero duft, der er. Nej. Så jeg er mega spændt på, hvordan den smager, den her. Og igen, den er totalt iltet, har stået åben et stykke tid også. Ja. Så den er bare, som den skal være nu. Den er simpelthen så blank og flot at se på. Ja, det er virkelig flot vin. En speciel væske, faktisk. Lad os smage på det. Lad os gøre det. Skål med vino, venne. Skål derude. Skål derude. Hold nu kæft, hvor den blød. Ja. Og den kæler for alle dine smagsløg. Ja. Nej. Der er god eftersmag, men det er ligesom om, at den er kun kærlig. Ja, det er den. Ja. Der er ikke noget, man kan ikke nogen vil sige, at den har ikke noget skævt på nogen måde. Nej. Den er virkelig blød og lækker. Det er en vin i super balance. Ja. Og jeg elsker Ribera del Duero. Ja. Det er mit absolut favoritområde. Det her det er en af mine... Altså, det er en mild Ribera del Duero, vi har her. Den er også ung. Ja, jeg tænker, at den vil få
med et par år på ballen, så begynder den at få noget mere fylde på en eller anden måde. Det der lidt ældre smag, som ja. Man må nå, jamen, det er jo. Jo, men den er jo stadigvæk kælen, den er lidt, ja. Den tør lidt ud. Ja, det kan jeg godt lide. I gummerne. Ja, præcis. Det er jo, altså, det er jo for fanden, det er jo vin med en super kraftig drue, det her. Men vinen er jo ikke super kraftig. Nej, på ingen måde. Den er jo kælen, den er blød, den er... Ja. Det er virkelig godt. Og når jeg tænker på, hvor meget forskellige Ribera du er, jeg har drukket, så det her... Altså, det er som om, at det er en meget mere fin Ribera del Duero, end de andre pompøse, kraftige. Ja. Der bare, det skal man fandme have chili con carne til for at drikke, ikke? Vi smagte den der Monte Castro, som ja. Peter Sisek laver, og hvad det hedder. Den er også super god. Den er også super god, men nu ved jeg heller ikke, hvad den koster, den der. Nej. Men det her, det er jo klart, hvad det hedder, på højde med det. Ja, det er, altså det er to forskellige typer vin, men det her det er virkelig, virkelig nemt. Ja. Den koster 90 kroner for en Ribera del Duero. Man kan bare spørge, hvorfor? Jamen det er fordi, de selvfølgelig gerne vil ind på markedet, men det bliver sgu nok ikke ved med at koste de penge der. Det så det er nok nu, vi skulle købe sådan 700-800 kasser af den. Jeg tænker, at også for at sige, køb noget af det her og lad det ligge. For der er jo totalt gennempotentiale i det også. Ja, det er der. Så har du kongevin til under 100 kroner. Kongevin. Ja, altså. Det er det. Det kunne godt gå hen og blive, det her kunne godt gå hen og være en slags julevin. For den er virkelig dejlig. Den er ikke for kraftig, og den er bare silkeblød. Ja. Har den sædvanlige Tempranillo smag. Men den er fin og kompleks, den her. Ja. Hva? Det her, det er en vin, jeg meget, meget gerne vil åbne for mine gæster, helt sikkert. Ja? Ja. Kæft, mand. Skål derude. Skål! I skal prøve det her. Det skal I fandme prøve. Det er virkelig, virkelig godt. Ja. Ja. Det er det bare. Skål, og tak for oplevelsen. Ja. Det er fyldigt, men sindssygt nemmere, ikke? Altså. Prøv at se her. Du kan simpelthen ikke få glasset, det er bare knaldrødt, selvom du har tømt det. Det er bare pure liquor. Det er simpelthen så lækkert, det her. Og så lige min favoritdrue, det kan jeg virkelig godt lide. Jeg gemmer lige glasset herovre. Det gør du bare. Ja. Ej, vi er hurtige i dag. Mm. Men det er godt.